Velkommen til Europadebatten. Den her gang der skal vi snakke om krigen i Ukraine og dens indvirkning på EU. Og med mig her i studiet, der har jeg fra DF Esbjerg, Mads Ingelund Larsen. Velkommen til. Tak for det. Og fra VU Vejle, der har jeg Nora Benjamin Bandholm. Velkommen til. Tak. Og vi skal jo snakke om krigen i Ukraine, men jeg kunne godt lige tænke mig, at I lige præsenterer jer selv hver især først. Og hvis vi starter over hos dig, Nora. Ja, jeg hedder Nora Benjamin Bandholm. Jeg er formand for Venstres Ungdom i Vejle. Ukraine er en svær situation. Ukraine er beviset på, at fred desværre ikke har fundet Europa endnu. Men det er også fordi Ukraine ikke er med i EU. Inden for EU's grænser har der ikke været krig siden 2. verdenskrig. Og det skyldes én ting, økonomisk samhandel. Og derfor fremhæver Ukrainekrigen, hvor vigtig EU er for europæisk fred og sikkerhed, som vi selvfølgelig skal sprede mod øst. Jamen, mit navn er Mads Ingelund Larsen. Jeg er 23 år gammel og er spidskandidat for Dansk Folkeparti til kommunalvalget her i november. Jeg synes, at Ukrainekrigen viser, at vi skal investere mere i forsvaret. Det skal ikke være et angreb, men det skal være et forsvar. Så er vi også ved at være nødt til en situation, hvor vi også skal have et velfærdssamfund, der kører rundt herhjemme, så der også er grænser for, hvor mange penge vi kan hælde over i Ukraine, når folk herhjemme har svært ved at betale deres regninger osv. Så sund fornuft, men hele tiden med Danmark og danskernes ve og vel i højsædet. Ja. Man kan sige, at Rusland var jo på Krimhalvøen et stykke tid, inden at de valgte at gå ind i Ukraine for alvor i 2022. Dengang der fra Ukraines side så man jo tiden lidt anden. Europa valgte ikke at hjælpe til helt fra starten af. Hvad tror I, at grunden var til, at Europa valgte, eller EU valgte at gå ind i krigen og hjælpe Ukraine? Altså, så jeg forstår spørgsmålet ret, så spørger du, hvorfor EU går ind og hjælper nu og ikke dengang. Lige præcis. Først og fremmest dengang, så Tyskland lavede det rigtig elendige valg. De valgte at blive afhængige af Rusland økonomisk og energimæssigt, og det er bare ikke en skrant, du hopper ud over. Den her gang går det op for, at Rusland, de laver ikke sjov, når de siger, de laver noget. Rusland, de gør det, fordi de har en diktator, der bestemmer, og et korrupt styre, hvor hvis han vil have krig, fordi han har fået en eller anden magtliderlighed og tosset idé om, at han skal genskabe det russiske imperie eller Sovjetunionen, eller hvad end de russere nu har fundet på, så gør han det. Og derfor har EU indset, okay, vi bliver faktisk nødt til at bruge flere penge på forsvaret igen og hjælpe Ukraine, for ellers så ved vi ikke, hvad der bliver det næste. Jamen altså, hvorfor de ikke gik ind dengang, men gør det nu, altså det er jeg ikke kyndig til at svare på, så meget forstand har jeg heller ikke på det. Det jeg bare vil sige, det er, det Rusland har gjort ved ukrainerne, det er forfærdeligt, og derfor er det også fint, at vi ligesom har sendt noget hjælp derover. Men jeg må også bare sige, Ukraine er ikke medlem af EU. De er ikke medlem af NATO. Når man sådan opgør over, hvor demokratisk et land Ukraine er, så ligger det nede omkring 130. pladsen sammen med Algeriet eller et eller andet. Det eneste, der redder ukrainerne, det er, at russerne er, som russerne er. Tyskland kommer til at trække deres støtte. USA kommer til at trække deres støtte. Der er også grænser for, hvor meget vi danskere vi skal blive ved med at kaste i krigskassen over i Ukraine, når vi også skal have et velfærdssamfund herhjemme, der fungerer. Altså, når vores soldater er på øvelse, så må de rende og sige bang bang ud i skoven, fordi at der simpelthen ikke er ammunition til det. Kampvogn bliver sendt derover, og dem vi selv har herhjemme, det er sådan noget andenrangs noget. Så selvfølgelig skal vi hjælpe, men jeg synes, at det er helt retfærdigt, vi siger, nu er vi nået til et punkt, hvor nu har vi altså også hjulpet det, vi skal. Uh-huh. Nora, kunne det ikke også være bange for det her i forhold til vores militær og så videre, som Mads også siger her, at vi sender alt vores maskinel ned til Ukraine? Er det ikke et problem for Danmark? Selvfølgelig er det et problem. Men den eneste grund til, at vi har sendt det hele, det er, fordi vi har negligeret vores forsvar i så mange år. Altså, vi har sådan om siden, at USA kom ind og sagde, nu beskytter vi Danmark, så har vi jo ikke brugt noget som helst på forsvaret. Vi har sendt vores kampvogn ned. Hvor mange var det, vi havde i alt? Det var omkring 50. Vi har sendt hele vores artilleri derned. Det var 7 artillerikanoner. Det er ikke noget, der gør en forskel. Det her viser, det er jo faktisk bare, at vi havde et elendigt forsvar i forvejen. Men vi har heldigvis Venstres formand, Troels Lund Poulsen, på posten. En mand, der ved, hvad han laver. En mand, der kan finde ud af det politiske arbejde, og han har fået til opgave at fikse det danske forsvar. Et forsvar, som overhovedet ikke hænger sammen. Det er da 100% et problem, at folk render rundt og siger bang, bang, bang. Men det er altså ikke fordi, vi har sendt 7 artillerisystemer til Ukraine. Det er fordi, vores forsvar slet ikke er blevet holdt hånden under de sidste 50 år.
Altså jeg vil sige 2 ting til det der. For det første, så synes jeg, det er vanvittigt, at vi har både sendt kampvogn og våben og penge derover. Og det er der, hvor jeg også siger sådan, set i det lys, synes jeg, at det er voldsomt, når vi har et dårligt forsvar. Så er jeg helt enig med dig i, at der er sket fejl og mangler i den danske forsvarspolitik. Både fordi, at vi har haft en tendens til at gøre vores forsvar til et angreb, og tro, vi skulle rende rundt ned i Mellemøsten og skabe demokrati. Altså, det sker måske den dag, der kommer grønt snevejr. Altså, så det synes jeg egentlig ikke, at det giver så meget mening. Men Dansk Folkeparti har jo også været en af de partier, der altid har stået fast på, at vi skal investere mere i vores forsvar sammen med Venstre. Så det er jo en af de ting, vi sådan har stået fælles om. Men jeg synes også bare, nu har vi et kæmpe arbejde i at få bygget vores forsvar op, men sørg for, at det er et forsvar, der skal kunne beskytte Danmarks grænser, hvis vi bliver taget på sengen, ligesom 9. april 1940. Det skal ikke bruges til at rende rundt og lege Anna Pihl i det halve af verden. Det er egentlig det der, hvor jeg gerne vil hen. Altså, der vil jeg jo så sige, at jeg synes, at det vi kan inden for dansk forsvar, som vi selvfølgelig også skal beholde, det er jo sådan noget som frømændene og jægerkorpset. Ja, det er angrebssoldater, men det er også nogle af de bedste soldater i verden. Og det skal vi ikke bare sige nej til. Vi skal have det, men vi skal også have et forsvar. Vi skal ikke bare have et militær, vi skal have et forsvar. Det er jeg enig med dig i. Men nu synes jeg, vi skal vende tilbage til Ukraine, for ellers vi kan jo snakke om, hvor fantastisk dansk forsvar skal blive. Altså, Ukraine har brug for hjælpen. Ukraine har altid ønsket at være med i EU. Men har ikke kunne komme det, fordi af tvivlsomme årsager, vi hverken har kunne få bekræftet eller afkræftet, har der været russisk indblanding. Noget, vi har fået bekræftet, det er jo sjovt nok, at stor andel af korruption i Ukraine skyldes Rusland. Så det viser jo også, at hvis vi ikke hjælper Ukraine hen mod rette vej, så får Rusland bare indflydelse og gør landet korrupt. Rusland er jo pissekorrupt. Men det er en anden form af korrupt. Her er det staten, der styrer. I Ukraine er det rige mænd, fordi du har en svækket stat, der bliver svækket af Rusland. Så hvis vi ikke hjælper Ukraine med faktisk at kunne få styre over sit eget land, så er det jo klart, det bliver korrupt. Fordi så er det ikke en central stat, så bliver det anarki. Altså, Ukraine har jo også været i en borgerkrig siden 2014, som blev skabt af Rusland. Rusland har holdt hånden under Ukraine på en dårlig måde, hvor de har tændt lighteren og ladt bålet brænde. Altså, Vladimir Putin er ikke nogen god mand, det kan vi godt blive enige om. Men jeg synes, du er for flink ved ukrainerne. Jeg synes, at det er lidt ligesom, at jeg ringer til GF Forsikring, som jeg har, og siger, prøv nu her, jeg fik ikke lige betalt min regning, men nu har jeg haft indbrud, nu vil jeg faktisk gerne lige have dækket mine skader. Altså, Ukraine har ikke været med i NATO, de har ikke været med i EU, og det har langt hen ad vejen også handlet om, at der er nogle regler, som man skal overholde for at komme med, og det har de ikke kunne gøre i forhold til demokrati, de har ikke kunne gøre det i forhold til korruption, og så siger jeg bare, så er det altså lidt hul, at vi nu skal komme og hjælpe dem. I øvrigt, hvis vi fik dem ind i EU eller i NATO, hvis vi bare lige tager NATO først, så vil vi lukke et krigshavet land ind i NATO. Det tror jeg ikke vil for det første vil det ikke være realistisk. Det er imod NATO's regler. Det det vil for det første ikke kunne lade sig gøre, og for det andet vil det være rigtig dyrt at koste menneskeliv. Så det er ligesom det ene. Hvis vi skulle få dem ind i EU, det ville jo være en sejlende skandale. Altså landet er så fattigt, at de vil kunne suge i landbrugsstøtte og i infrastrukturplaner og sådan noget. Der vil det koste Danmark, jeg tror det er 30 milliarder kroner. Og i forvejen der er det også et dyrt EU-medlemskab. Så det synes jeg altså, det er nogle tanker, man skal lægge. Jeg er enig i, Ukraine skal ikke bare være med i EU nu. Men det laver ikke om på, at de skal på lige fod med alle andre have lov at være kandidatland. Altså, EU er jo så sygt, at det jo på en eller anden mærkelig måde har Tyrkiet som kandidat til EU, men Ukraine må ikke. Og hver gang Ukraine eller Georgien gerne vil være med i EU, så er russerne kommet. Så vi bliver også nødt til at sige til russerne, det her, det kan du ikke. Du går ind i en suveræn stat med borgere, der har sit eget land, men fordi at du gerne vil have mere magt, eller fordi at de vil væk fra dig, som altid har tortureret ukrainere, blevet udsat for etnisk udrensning på anden største niveau efter jøderne. Altså, hvordan blev de udsultet under Stalin? Det er jo fuldstændig uacceptabelt, og nu vil du bare sige til dem, jamen, jeres land er lidt korrupt, vi gider ikke hjælpe jer. En helt anden ting, det her med korn og sådan noget. Ukraine var EU's største handelspartner med korn, fordi de havde ikke GMO-korn. De havde korn, vi kunne sælge inden for EU's grænser, som blev opkøbt af Europa. Vi havde et sindssygt godt samarbejde med fødevarer med Ukraine, som er blevet ødelagt af Rusland, fordi nu kan vi ikke rigtig købe det af Ukraine, fordi russerne bomber tingene. Så det er jo ikke rigtigt, det du siger. Jo, det vil være dyrt, hvis vi lukker dem ind nu, men vi skal jo hjælpe Ukraine med at komme videre, og så bliver vi nødt til at hjælpe med at stoppe krigen. Som du selv siger, forsvar. Vi skal hjælpe Ukraine med at forsvare sig
ikke invadere Rusland. Nej, altså enig, men jeg synes jo også det der med, at Danmark er en af de lande, der har givet absolut mest per indbygger. Jeg siger jo ikke det forkert, vi har hjulpet, men jeg siger, at vi også når til en grænse nu, der kommer til at være valg i Tyskland, hvor højrefløjen, som ligner, at de kommer til at vinde, har gået til valg på, at de skal give færre penge. Trump har vundet i USA, der gør, at de også skal give færre penge på sigt, når han bliver indsat. Så allerede der trækker nogle af de toneangivende sig tilbage, så er det jo en illusion at tro, at Danmark sådan kan dække det ind. Så derfor så skal der jo findes en holdbar løsning. Så må jeg også sige, lad os starte med det, vi er enige om. Putin, han er ikke nogen af vores tos kop te. Det kan vi godt blive enige om. Men vi skal da samarbejde med Ukraine om det, vi kan samarbejde om. Handel og så videre. Jeg vil jo gerne have et samarbejde med en lang række lande, men at lukke dem ind i EU og gøre det fattigere for danskere. Jeg ved godt, du siger, du ikke vil have med nu, men uanset hvornår de kommer ind, så kommer de til at suge på lappen i et stykke tid, og det kommer til at være dyrere at være dansker. Og så har det sådan lidt, det er danskerne, jeg gerne vil passe på. Ved du, hvordan investering fungerer? Investering, altså at vi kaster en hel masse penge ind. Når du investerer det var det samme, I sagde med østudvidelsen jo. Altså du kan jo godt sidde og lege bedrevidende og arrogant og sådan nogle ting. Jeg ved ikke, hvor meget det hjælper for dig, men jeg siger bare, at østudvidelsen er et glimrende eksempel på. Man sagde det samme dengang, når først vi får Polen ind, når først vi får Ungarn ind. Hvordan går det med Polen i dag? Hvordan går det med Polen i dag? Hvordan går det med Danmark, efter det er kommet ind? Polens ve og vel interesserer mig ikke, men Danmark havde faktisk fik noget ud af at være med i EF, indtil østudvidelsen kom. Nu er vi nettobidragsydere. Og det er jo på grund af, at de lande, de for eksempel suger på lappen i forhold til landbrugsstøtte. Efter østudvidelsen er det blevet dyrere at være dansker, og hvis vi lukker endnu flere lande ind, der ikke deler de samme ting som os, det er faktuelt forkert. Det har intet med EU at gøre, at det er derfor, at det er blevet dyrere at bo i Danmark. Det er dansk lovgivning, der er også dansk mange regulering. Afgifter, men kan vi blive enige om, at siden østudvidelsen er sket, så har vi skulle smide flere penge ind til budgettet, vi har flere udgifter til landbrugsstøtte, infrastrukturplaner. Altså landbrugsstøtten skal afskaffes, men altså. Nå, men det kan vi godt blive enige om, men altså udgiften er steget til det. Jo, men det er ikke på grund af Polen. Det er da på grund af, at EU har lavet nogle regler for, at hvis du opfylder nogle kriterier, så har du ret til at søge de her ting. Og når man så lukker en hel masse lande ind, der er væsentligt fattigere end os, så er det kommer til at give bagslag. Altså, der blev lavet en opgørelse, at kommer Ukraine ind, så det koster 30 milliarder kroner alene i infrastrukturplanen. Jamen, det er hvis du lukker Ukraine ind i dag. Der er ikke nogen, der siger, at vi skal lukke Ukraine ind i Europa i dag. Jeg siger, at vi skal sørge for, at vi har et Ukraine, vi måske kan lukke ind om 20 år. Altså, det jo handler om at investere i et land, der potentielt kan blive Europas største producent af korn. Er du sindssygt, hvor vigtig fødevaresikkerhed er? Ja, så kan du sige, at Danmark har fødevaresikkerheden i hus, men vi har ikke energisikkerhed i hus. Vi har ikke energiforsyning nok til at beskytte Danmark, og derfor har vi jo brug for nogen at handle med. Men problemstillingen ved EU, der hvor det jo sådan for alvor gik galt, det er jo, at et fællesskab kan blive så stort, at det ikke længere er et fællesskab, fordi man ikke har noget at være fælles om. Og når man lukker en hel masse lande ind, der ikke ser ens på retssikkerhed, på retsstaten, på velfærdssamfund, på demokratiet, på handel og sådan noget, så er det jo, det begynder at give nogle komplikationer, fordi der så er nogle lande, der får markant mere ud af fællesskabet end andre. Det var jo også derfor, vi så Brexit. Vi skal ikke i den her debat diskutere, om det var en god eller en dårlig idé, men Brexit fordi det var en dårlig idé. Det bliver vi ikke enige om. Men Brexit var jo netop en reaktion på, at EU var blevet for stort, der var blevet for langt til Bruxelles, der var blevet lavet ensretning på en række punkter, der ikke gav mening, og det synes jeg bare ikke er den retning, EU skal gå på. Fordi samarbejde mellem europæiske lande kan vi jo alle sammen blive enige om. Men den måde, det fungerer på i dag, er et problem. Ja, men ved du hvad, vi skal ikke snakke om Brexit, men når du selv bruger Brexit som argument, så bruger jeg Brexit som argumentet på, at EU er det bedste, vi har. Jeg siger ikke, at EU er fejlfrit. Jeg siger, at EU skal blive bedre, og EU skal vi udvikle sammen. Hvis du bare melder dig ud, og vil stå udenfor og kaste med sten eller mudder, så er du velkommen til det. Det er det, Dansk Folkeparti gør i den her debat. De siger, ved du hvad, der er noget, der er træls, vi gider ikke tage ansvar, vi skal bare væk. Korrekt. Det virker jo ikke. Du udvikler ikke noget nyt. Du løser ikke noget som helst ved at bare sige, jeg gider ikke løse nogle problemer. Jeg vil give andre ansvar. Nej, det vil jeg da ikke. Jeg er da ikke interesseret i at bestemme, hvad der skal ske i Holland, Polen eller Belgien. Omvendt er jeg heller ikke interesseret i, at de skal blande sig her. Hvis nu bare hver land passede deres egen lille andedam, og beslutninger blev truffet tæt på borgerne, så tror jeg, det vil være meget bedre. Jeg vil gerne lige lede debatten tilbage til Ukrainekrigen en gang. Nora, du var inde på det i starten, det her med, at Tyskland jo egentlig var stærkt afhængig af Rusland og den biogas, vi fik fra Rusland, som jo så er blevet lukket for nu. Det har jo også haft en kæmpe indvirkning på Europa og vores energisektor helt generelt. Hvornår tænker vi, at vi kan være tilbage igennem på rette spor, hvad det angår? Nu er jeg ikke
Ikke fordi fysiker. Der er ikke nogen af der er fysikere eller spagkoner eller noget i stilen. Men jeg kan ikke sige, hvornår er vores energisikkerhed er i mål. Men jeg kan sige, at med grøn omstilling og investering af en masse innovative løsninger. Vi har Cepos, som har noget atomkraft sammen med noget kanadisk virksomhed. De må ikke udvikle det, de må udvikle det, men ikke bruge det i Danmark. Men det lover sindssygt godt. Det giver os en forsyningssikkerhed. Vi har uran, i hvert fald til de næste 300 år, så vi lært, hvordan vi bruger plutonium. Vi har lært, hvordan vi kan bruge 30-60% af atomaffald. Det kan vi genbruge. Jeg er ikke bange for energi i fremtiden. Jeg er bare bange for, at vi lige nu har en energilovgivning, der forhindrer os i at gøre det, der skal til. Vi skal væk fra Rusland. Rusland skal ikke sælge vores gas. Så længe Rusland vil gå imod demokratiet og den frie verden, så synes jeg bare ikke, vi skal handle med Rusland. Så kan vi med fordel handle med Norge. Fordi Norge har talent for altid at finde vigtige ressourcer, når vi står og mangler dem. Vi har også Grønland. Vi kan kigge mod Grønland. Bare så længe Trump ikke får storhedsvanvid. Jeg er faktisk meget enig med Nora, at en af problemstillingerne ved, at vi stadigvæk er afhængige af russisk gas, det er jo netop, at man for eksempel har valgt at lukke atomkraftværker, der faktisk gav meget strøm og energi og sådan nogle ting her. Så altså, jeg tror, man skal blive ved med at gøre meget af det, man gør, men lad være med at gå i den anden retning. Altså sige, at første prioriteten lige nu, det er at blive uafhængig af russisk gas. Og at det så gør, at man holder liv i nogle kulkraftværker, og det gør, at man holder liv i nogle atomkraftværker og sådan nogle ting. Det synes jeg, det er en fair pris at betale. Når vi så er blevet uafhængige, så kan vi europæere så se, hvordan lader vi så vores eksisterende energikilder blive mere og mere grønne. Det synes jeg, det er en god tanke at gøre sig. Men jeg synes, det må være det første mål. Uh-huh. Ja, vi skal væk fra Rusland, vi skal væk fra Kina, og nok også væk fra USA, fordi at Trump har allieret sig med sindssyge mennesker, som jeg ikke har lyst til at have i Europa. Du var også lidt inde på det før, Nora, i forhold til det her handel, vi har haft med Ukraine tidligere, som er storproducenter af hvede, blandt andet. Det står vi jo reelt set og mangler på det europæiske marked lige nu. Ja. Hvad kan vi gøre for at opretholde et niveau, som er acceptabelt i EU? Ja, det er jo der, den kan blive svær for mig, fordi han vil med det samme sige, at når jeg siger, at Danmark har et super godt landbrug, så vil han kunne sige, at vi har smidt en CO2-afgift på. Men det er ikke det her, det skal handle om. I Danmark, der producerer vi mad nok til hele Norden. Og det er jeg evigt stolt af. Og det viser også, at hvis du er innovativ, du finder nogle løsninger, så får du det til at Vi bliver nødt til at kigge hen mod nye ting, fordi at Rusland skaber en usikkerhed på vores kontinent, der gør, at vi ikke kan være sikre på at få mad. Vi kan potentielt gro, der er flere etagers landbrug, men der er så det, der sker udygtig konkurrence, fordi at de kan lige pludselig ikke få landbrugsstøtte. Det er også derfor, at landbrugsstøtten den ødelægger forsyningssikkerheden, fordi at det gør, at innovative løsninger ikke virker. Så jeg tror på, at vi skal nok finde en løsning. Vi skal bare give det frie marked muligheden for at finde en løsning. Uh-huh. Jeg tænkte egentlig også på, at der var 3 ting, man kunne gøre. Altså for det første, så skulle man afskaffe EU's landbrugsstøtte. Fordi på den måde, så holdt man de gode landbrug, de dårlige landbrug holdt man ikke kunstigt i live. Det ville være de gode landbrug, der også var klimavenlige og rent faktisk kunne finde ud af at producere. Det ville være dem, der ligesom overlevede. Og det tror jeg egentlig også vil gavne dansk landbrug. Så er vi så hen ved nummer 2. Lad være med at genere dansk landbrug mere, end I allerede har gjort. Det er en problemstilling. Jeg ved godt, det ikke er det skal handle om, men det giver altså ikke mening, at vi siger, at vi har et forsyningsproblem, og det vi så gør, det er, at dem, der rent faktisk forsyner os, dem gør vi det endnu sværere for, og vi hælder afgifter og alt muligt ned, fordi der er onde mennesker, der spiser kød. Jo, men det bliver jo ikke mere klimavenligt af det købt i Polen, vel. Og så den tredje ting, det er, at vi skal også blive bedre til at have handelssamarbejder uden for EU. Problemet med det indre marked, det er jo lidt, at så tror vi er så seje, alle os, der er med i klubben, og så er der ikke rigtig noget samarbejde med resten af verden. Altså det der med at ture lave nogle samarbejdsaftaler, også med folk, der ikke er en del af klubben, det tror jeg, hvis man kigger på de 3 ting, altså handelssamarbejde med resten af verden, hold jer væk fra at genere dansk landbrug, mere end I selvfølgelig allerede har gjort, I er jo i gang, og så afskaffe EU's landbrugsstøtte. Det tror jeg, det kunne være 3 gode bud i hvert fald. Uh-huh. Ja. Jeg vil så bare lige hurtigt sige, det der med at købe i Polen, det er jo faktisk en ting, hvor EU kunne gøre noget rigtig, rigtig godt, fordi hvert individuelt land har, nu bliver det lidt klima, men de har et klimaregnskab, ikke? Ja. Når vi køber i Polen, så går det ikke ud over Danmarks klimalækage.
Så selvfølgelig er det fedt for Danmark at købe noget i Polen. Jeg mener, at der er noget EU kunne gøre, hvor du ikke bare kan fjerne den her CO2-afgift ved at købe det i udlandet. Hvis vi skal have noget, så kan vi købe det i Argentina, så ryger det ikke på dansk landbrug CO2. Du regler, som var du organisation Bæredygtig Landbrug. Altså, hvis du kigger på sådan noget som for eksempel Arla. Arla er en andelsforening med en masse landmænd, der har slået sig sammen. Arla vil rigtig gerne være grønne, og Arla har også vist, at du som landmand sagtens kan være grøn. Dem, du argumenterer for, det er en promille af landmænd, som råber højst, fordi de faktisk ikke rigtig gider at udvikle sig. For de vil gøre det, som de gjorde det for 70 år siden. Ja, fordi når jeg er imod en CO2-afgift, så er det rigtigt, at det kommer til at gå ud af arbejdspladser, fordi der er nogle landmænd, der må lukke, og det gør også, at hvis de skal omstille sig, så skal de... Så er det jo svage så skal de jo også investere i nogle maskiner og nogle produktioner og sådan noget, som faktisk koster mange penge. Det har vi set en landmand være ude at sige i debatten. Men min største grund til at være imod CO2-afgiften, det er jo egentlig ikke på grund af landmændene. Det er jo fordi, jeg godt ved, at det kommer til at ramme forbrugeren. Den enlige mor med 3 børn, som når hun har hentet dem nede til fodbold, så skal hun hjem og lave spaghetti kødsovs til dem. Det har hun så ikke råd til nu på grund af jer. Og det synes jeg er jo lidt. Den enlige mors økonomi bliver ikke ødelagt af 1 krone. Jeg bliver svært nødt til at afbryde jer ikke her, fordi vi skal ikke snakke landbrugsstøtte. Vi skal holde os til Ukraine. En anden ting, som den også har affødt, det er jo, at landene omkring Østersøen både har forsøgt at komme ind i EU, og nogle af dem er også kommet ind i EU. Hvad er jeres holdning til det? Du snakker om, at udvidelsen til øst i sin tid ikke var en god idé. Er det en god idé, at vi har fået landet omkring Østersøen med ind i klubben? Jamen altså, mit problem grundlæggende, det er jo, at en klub kan blive for stor. Og desto flere lande vi får ind, hvor vi ikke er ens med dem, men stadigvæk tror, vi skal lave ensartede regler, så ender det med at blive en problemstilling. Og det er jo også derfor, at EU i mine øjne er gået op i limningen på sigt. Det er jo fordi, der er kommet flere og flere lande med, som man ikke har noget til fælles med. Man er begyndt at samarbejde på flere og flere områder, hvor landene er virkelig, virkelig forskellige. Man har afskaffet vetoretten, man er begyndt at sige, det her det er ikke længere forordninger, det er faktisk direktiver, hvor man ikke har noget at kunne sige imod og sådan nogle ting. Omvendt. Det er forordninger, det er dem, man ikke kan sige noget til. Så altså, der er noget lovgivning, som bare grundlæggende ikke giver mening, og desto flere lande, man ligesom får fedtet ind i det der, desto sværere er det at få lukket projektet. Mm. Hvad er din holdning til det? Altså, jeg vil sige, det er jo klart, at han ikke kan lide store klubber. Han er medlem af Dansk Folkeparti. Men ellers så vil jeg sige, at rent forsvarsmæssigt, som den her debat handler om, så er det super godt, at vi har fået landene i øst med. Vi har faktisk fået nogen, der ligger lige op af USA. Vi har Finland og Sverige, som på grund af Rusland meldte sig ind i NATO. Det har været neutrale lande hele vejen igennem. Vi har Estland, Letland og Litauen. De ligger lige op af Rusland. Hvis Rusland mirakuløst lige pludselig vælger og vil invadere hele Europa, så bliver det frontlinjen. Det er super, super vigtigt, at hvis du elsker Danmark, som førhen under den kolde krig var frontlinjen, Bornholm var sovjetisk, det er jo noget, vi helt glemmer. Det er 50 år siden. Men det er to ting, fordi det er to forskellige ting, vi diskuterer. Fordi at, Finland og Sverige er kommet ind i NATO. Det synes jeg var en blændende god idé. Altså, NATO er... Nej, jeg bruger det som et eksempel på, fordi... det er det jo. Altså, det betyder jo netop, at de er med, og at vi har et godt forsvarssamarbejde, og at Danmark ikke længere er yderpost. Super, super god idé. Mm. Men lad nu NATO om det kan de finde ud af. Ja. EU kan jo ikke finde ud af noget som helst. Det er bare det, jeg prøver at sige. Jamen, og det er jo der, jeg så, hvis jeg var ved at sige før, det er jo... ja, NATO er pis fedt. Men jeg tvivler på, at NATO er særlig fedt, når Donald Trump bliver præsident. Så Europa bliver nødt til at få et forsvar. Vi har Frankrig. Frankrig kan finde ud af det. Finland kan finde ud af det. Finland kan på 3 døgn stille en hær på 1 million mennesker. Det er frontlinjen mod Rusland. Hvis Finland siger ja til en fælles europæisk hær, så kommer det til at gå godt. Med EU kan med fordel, og det er det EU skal, kigge på de lande, der kan finde ud af det. Det er også derfor, det er godt, at Danmark er et foregangsland inden for grøn omstilling, for skal resten af EU kigge på, hvad der faktisk virker. Når for eksempel Polen har super god offentlig transport, så kunne vi med fordel kigge på Polens offentlige transport. Derfor er EU god, fordi på dem, du kan også internt have noget handel, hvor det ikke bliver ødelagt af told. Men det handler om forsvar. Estland, Letland og Litauen, Polen er fantastiske for EU, for det er nogen, der ved, hvor træls det er at blive styret af Rusland. Og når du ved, hvordan det bliver styret af Rusland, så er du langt mere villig til at beskytte dig selv mod Rusland. Polen er jo sindssyge, når det gælder om at støtte Ukraine, og det er også fordi, de ved, hvordan det føles, når du bliver etnisk udrenset, eller at din kultur og alt
du overhovedet kender til, bliver renset. Det bliver jo vasket fuldstændig. At da polakkerne var under russisk styre, så skulle de blive til russere. Men det, du sidder og gør nu, det er at sige, at jeg vil kun passe på Danmark. Du vil gerne passe på danske værdier, du vil gerne passe på det at være dansker, men fordi vi kan finde ud af at gøre det i Danmark, så du ikke lyst til at hjælpe polakkerne, ukrainerne, litauerne med at gøre det selv. Dem mener du selv skal kæmpe mod kæmpe store Rusland. Lige en kommentar på den, Mads. Ja, tak for det. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror bare ikke på, at det skal ske i EU. Jeg tror ikke på EU. Jeg stoler ikke på EU. Jeg synes, det projekt har skadet mere, end det har gavnet. Det løser ikke problemer, det skaber problemer. Men i forhold til NATO, der er jeg fuldstændig enig i den analyse. Det er super, super godt, at vi har fået de her lande med i NATO. Det er super, super godt, at vi har fået flere ind, der ligesom er villige til at stå sammen. At vi ligesom har den her musketerede en for alle, alle for en. At vi kan bruge Finlands hær og så videre. Men jeg siger bare, at man har 2 klubber. Den ene klub koncentrerer sig kun om forsvarspolitik. Har alle dage været mestre til det. Det er det, deres fokus er. Det er en klub. Så har du klub nummer 2. De kan ikke rigtig finde ud af det. De har faktisk haft problemer med at løse, både nede på Balkan og Jugoslavien og alle de her ting her. I øvrigt så er der noget med vetoret. Kan man ikke? Kan man stå fra? Kan man, altså, det er lidt usikkert. Så vil jeg da hellere fokusere 100% på den klub, der rent faktisk har vist, at de kan. Men der vil jeg så bare lige hurtigt sige, at du siger EU, så gider du ikke have det gå ud over danskerne ved hjælp af Polen. Men når det gælder NATO, så vil du gerne slå danskere ihjel for at beskytte Polen. Det hænger bare ikke sammen, det modsiger sig selv. Jeg siger, at NATO er noget, EU kan kigge på for at få fælles europæisk forsvar. Jamen, vi skal ikke have fælles europæisk forsvar. For jeg tror, hvor stor en andel af NATO's forsvar er USA. Jeg tror ikke på, at USA forbliver en stor del af NATO, fordi at du får et USA, der bliver mere EU-fjendtligt. USA er jo heller ikke med i EU. Så uanset hvad, så får du ikke USA. Vil du så ikke sige, at EU kunne kigge på NATO, hvis EU en fælles EU her, altså hvor danske soldater kan blive slået ihjel med et flertal i Europaparlamentet og i Europakommissionen, hvor i Europakommissionen der har vi 1 ud af 27 pladser, og i det andet der har vi 15 ud af 705 pladser. Det synes jeg simpelthen, det er at drive gæk med danske menneskeliv. Men det er jo præcis samme måde, det fungerer i NATO. Ja, fordi NATO bliver danske soldater også slået ihjel, hvis Rusland vælger at invadere et NATO-land. Men der har vi ligesom en klub, der gør, at det gør men det nok EU ikke, er jo også vi ved, vi har vores en dårlig klub. Men i NATO, der ved de jo nok godt, at vi har vores musketered. Så derfor vil de aldrig nogensinde angribe det. Og hvis det er, så har vi jo en pligt, ja, fordi vi også godt selv vil have hjælp til det. Det ved vi kan fungere i NATO, men det har EU bare ikke vist. Du har en velfungerende klub, så har du en, der ikke er helt opdateret på forsvarsområdet. Så vælger du den, der ikke er opdateret på forsvarsområdet. Og i øvrigt, så er det og du mener ikke, at EU med fordel kan kigge på NATO? Nej, overhovedet ikke. EU kan ikke finde ud af noget som helst. Det NATO faktisk gør med USA, det er også, det Trump har sagt, det er jo bare, betal nu jeres regninger, jeg gider ikke, og skal betale helt vildt mange penge og så videre til noget, som det egentlig kun er amerikanerne, der investerer i. Og derfor skal vi have investeret i det danske forsvar. Europæerne skal investere i deres forsvar. De europæiske lande, selvstændige lande, skal investere i deres forsvar. Vil jeg opfordre dem til. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på at lade EU styre, hvad de skulle gøre. En sidste kommentar for dig, Nora. Der var intet af det, du siger, der hænger sammen, og det er derfor, det er svært at svare på. Fordi du sidder og argumenterer for en klub, hvor en dansker skal dø, hvis USA er med, men danskere må ikke dø, hvis USA ikke er med, og det hænger bare ikke sammen, og jeg synes, det er trist. Lige her til slut, der får I begge to lov til at lige komme med en sammenfatning af, hvad I tænker omkring krigen i Ukraine, fælles her i Europa, og det konsekvenser, det har, at Rusland er gået ind i Ukraine helt generelt. Og vi starter over hos dig, Mads. Jamen altså, konsekvenserne er jo åbenlyse, og det er utroligt trist. Men jeg må også bare sige, at Danmark har hjulpet rigtig, rigtig meget. Det skal vi være stolte af. Nu er vi nået til et punkt, hvor de lande, der har været toneangivende, USA og Tyskland, de trækker sig tilbage. Vi skal have fundet en løsning for fred nu. Danmark kan ikke blive ved med at smide penge over til Ukraine. Vi har et forsvar herhjemme, der ikke er særlig godt. Vi har et velfærdssamfund herhjemme, der sagtens kunne blive bedre. Vi skal investere både i velfærd og i forsvaret, men det skal til for at beskytte Danmark og danskerne, og ikke til at beskytte nogen, som ikke tegnede en forsikring, da tid var. Jeg vil afslutte ret simpelt. Ukraine er frontlinjen mod Rusland, om vi ved det eller ej. Hvis vi ikke hjælper Ukraine, så bliver det bare et andet land, som bliver frontlinjen, og derfor må vi desværre investere i Ukraine.
Jeg tror også på, at der er en positiv løsning med Ukrainekrigen og Rusland. Jeg tror på, at det er et spørgsmål om tid, før Putin bliver væltet, og Rusland endelig finder en form af demokrati. Og så tror jeg faktisk på, at inden for 50 år kunne Rusland være med i EU, og så vil vi få et stærkt EU med et stærkt forsvar, og en stærk økonomi og 100% selvforsynethed. Og derfor tror jeg på, at Ukrainekrigen, selvom det er forfærdeligt, endelig har gjort, at EU er vågnet op. Og det bliver det sidste ord i debatten her omkring krigen i Ukraine og dens indvirkning på EU. Tusind tak til vores 2 debattører, fordi I kom, og tusind tak til jer, som er derude på gensyn.